velkommen til en ny kikkert. Det er en, som så vanligt, Nikon. Det er den nye Prostaff 7. 4-16x50 ved sightfokus. Den er uden lys, men det er 30 mm rør, 50 mm linse. Den gamle kikkert, jeg havde på, jeg skal lige vise jer her, det var også en Nikon. Den er 4,5-16x40, som man kan se her, så er den forreste linse noget mindre. Det er kun et 1 tommer rør, hvor det her det er 30 mm. Den her, det er så med lys. Den er kommet på min 17 HMR. Det er en rigtig god kikkert også. Nu skal jeg... Jeg har groft lige... kigget igennem pipen. Få den nogenlunde justeret ind på begge riflerne, sådan at træfpunktet cirka er der, hvor jeg sigter. Men jeg skal selvfølgelig på skydebane have bekræftet det i morgen, have det justeret ind det sidste. Så er vi kommet til vinkstedet og skal have indskudt den nye kikkert. Til at starte med, så indskyder jeg på 100 meter med jagtammunition. Tager et par skud, ser hvor de sidder og får justeret ind, så den passer på 100 meter. Og så går vi på 200-300 meter bane bagefter. Så har vi skudt ind på 100 meter, og jeg har noteret, hvor mange klik den skal have med jagtammunitionen på 200 meter. Nu er vi så på 300 meter banen, og det blæser ikke så forfærdeligt meget i dag. Men det vigtigste, det er også bare højden, at jeg får noteret ind, hvor mange klik kikkerten skal have i højden. Jeg har justeret parallaksen. 300, lige lidt over 300 meter. Højdemæssigt, nu er vi hvor vi skal være på 300 meter. Det første skud her sad lidt dårligt, om det er mig eller vinden. Der er ikke det helt store vind, men det skifter lidt fra side til side. Men den sidder nede mellem 8 og 7. Men de to næste, de sidder faktisk, altså højdemæssigt, sidder de rigtig godt. Så jeg tror vi lader det være ved det. Og så skal jeg have noteret, at det er
16, 17, 18. Det er 18 klik. Jeg skal op fra 100 meter. Se, vinden den kommer en lille smule herfra, så det der det vil jeg ikke rette på. Højdemæssigt det passer den meget godt på med træningsammunitionen nu. Så nu er det hele skudt ind og registreret, som det skal være. Riflen, det er en kaliber 308. Det er en Marlin X7. Det er en forholdsvis billig riffel. Tyk pipe, der er blevet kortet lidt af. Der er kommet et nyt skæfte på. Lyddæmper, det er en Stallone. Så det er lidt en blanding. En finsk, så vidt jeg husker. Kigger den er fra Japan. Riflen er fra USA.